Halløj YouTube! I dag der skal vi farve t-shirts med løg og alle mulige andre skøre måder. Jeg har nemlig været dybt inde på internettet og fundet nogle fede, nogle skøre og nogle vanvittige måder at farve t-shirts på. Og så kommer der en lille overraskelse til dig, der elsker mine tegninger, farver og have tøj på. Det kan man godt sige er en reklame for mig selv, så kan du glæde dig til. Mark, vi starter ud i køkkenet. Nej, det er løgn! Mark, det var dårligt. Den her video bliver fuld af løjer. Ja, Rasmus, det sagde du, fordi at du har et løg i hånden. Ja, Mark, det ved vi godt! Den her t-shirt, den er farvet med batik. Det hedder tie-dye på engelsk. Du har helt sikkert set det et eller andet sted i en video. Normalt så bruger man sådan noget farvet pulver her. Men internettet siger, at man kan bruge... løg. Så stopper løgerne. Internettet siger, at man kan bruge løg til at farve sin t-shirt, ligesom batik. Lad os komme i gang. Man skal bruge skallerne fra løg. Jeg ved ikke, hvor mange skaller man skal bruge, og jeg ved ikke, hvor meget vand til, hvor mange skaller og hvor mange løg og sådan noget. Nu prøver vi os bare frem, og så ser vi, hvad der sker. Jeg ved, om ens t-shirt kommer til at lugte lidt af løg. Jeg har cirka 4 løg her. Nu putter jeg det ned i kogende vand. Prøv lige se, det er nærmest sort nu. Altså, det ser sygt nasty ud. Jeg har planer om at lige gøre det samme med de hvide løg, og se om det giver en anden farve. Det her, det skal lige stå og simre i en times tid, og så skal det blive koldt, før vi kan bruge det. Så lad os komme ind og tegne på nogle andre t-shirts. Det næste, vi skal prøve, er tie-dye batik med klor. Det er mega giftigt, så derfor har jeg taget handsker på, og jeg tager briller på. Og hvis du skal prøve det her derhjemme, så skal du gøre det med en voksen. Men altså, Mark, han er her jo, så jeg kan godt gøre det. Du er ældre end mig. Og hvad så? Det er da fedt lige nogle gange at hjælpes ad, Mark, også selvom man er voksen, så kan man jo ikke alting selv, vel? Anyways. Klor, det bleger farver, så derfor så har jeg fundet nogle gamle t-shirts, og dem skal vi prøve at lave batik med. Ligesom når man laver batik, så bruger man elastikker, som man sætter på, ligesom krøller det sammen på forskellige måder, og så skal vi putte det ned i det her vandbad, som vi putter klor i, og så skulle farven ligesom gerne ætse væk. Vi starter med at putte nogle elastikker på. Jeg tror, man godt kan snore her, og vi skal også snore her. Det er ligesom at lave kanelsnegle med stof. Det er også vigtigt at få sat elastikkerne tæt på, for det er ligesom også dem, der skal være med til at holde på formen. Så prøver vi andet med den her. Det jeg gør, det er, at jeg tager sådan en tut, og så drejer jeg den lidt rundt, og så sætter jeg nogle elastikker på meget stramt rundt om. Ta-ta! Nu kommer vi til det farlige. Vi skal bruge noget klor. Jeg tror, vi laver en tynd blanding herover, og så laver vi en stærk blanding herover. Er du klar, så putter vi den her ned i den stærke. 3, 2, 1. Jeg troede, der ville ske noget med det samme, men der er ikke sket noget. Vi lader den her ligge, men så tror jeg, at vi prøver at putte den her ned i en blanding, som nærmest kun er klor, for at se, hvad der sker, når det bliver rigtig koncentreret. Det her, det bliver rent klor, så er det, vi lægger den her ned. Lad os lige lade det stå og trække lidt ud på altanen, og lad os så komme videre med endnu et t-shirt. I en video, der har jeg engang vist, at man kan lave kunst ved at rive fedtfarver, og så ned på et papir. Men internettet siger, at man også kan gøre det på t-shirts. Og jeg har set, hvordan det ser ud på papir, og det ser mega, mega fedt ud. Så jeg tror, det kan blive en mega sej t-shirt. Du skal bruge en t-shirt, et rivejern, fedtfarver, strygejern, og så har jeg tænkt mig at bruge noget papir, så vi kan lave nogle helt skarpe kanter. Så måske skal det bare være en smiley? Jeg bruger en tallerken, så jeg er sikker på, at min smiley bliver helt rund. Sådan her. Sådan. Jeg tager lige noget papir og dækker af, så vi ikke får noget af det her snask ud over t-shirten. Fordi vi vil kun have det i cirklen. Jeg har lige puttet tape på munden, som jeg nu lige taper fast præcis der, hvor den skal være. Jeg laver lige 2 øjne. Nu er jeg klar. Så skal vi rive nogle fedtfarver. Ej, man kan blive ved for evigt. Jeg tror, den er ved at være der. Det ser i hvert fald vildt ud. Jeg har sådan prøvet at lægge farverne lidt i nogle klatter. Og jeg har også tænkt lidt over, hvad for nogle farver, der ligger ved siden af hinanden, så de måske ser lidt fede ud, hvis de sådan smelter ind i hinanden. Skal vi prøve med strygejernet? Er den varm? Åh, for satan, ja, der. Den er varm. Hvis du ikke er gammel nok til at bruge strygejern selv, så skal du få hjælp af nogen, der er. Fordi man skal ikke sætte ild til sit eget hus. Det er simpelthen så dumt. Du skal bruge et stykke bagepapir, som du forsigtigt lægger nedover. Jeg tror sgu faktisk lige at sætte noget tape på, så det ikke kan rykke rundt. Det er vigtigt, at vi ikke begynder at rykke på trøjen, eller printet, eller stencil. Det hele skal ligge stille nu, og det eneste vi skal gøre, det er, at vi skal smelte den her fedtfarve ned i t-shirt. Godt! Så kører vi! Det ser fedt ud! Ej, det tager ikke særlig lang tid, men vi vil gerne have det til at smelte ned i trøjen. Se her, nu begynder der at ske nogle lækre ting, hvor de smelter ind i hinanden. Sådan! Nu starter jeg med at tage bagepapiret af. Step 2. Hvad siger I så? Den er sindssygt fed, den der. Den er mega, mega fed.
Men altså, den her t-shirt er jo alt for lille til mig. Det er kun en størrelse small. Til den næste t-shirt design idé, der skal vi tegne lidt, fordi t-shirts med et logo på er mega fede. Især hvis det er et logo for nogen af nogen, som man synes er mega fede. Og jeg synes, jeg selv er mega fed. Så jeg har tænkt mig at lave mit eget logo, som vi bagefter kan putte på en t-shirt. Det skal jo noget med en lakserytter, og måske noget med tegning. Okay, vi prøver at se. Jeg laver lige nogle skitser her. Tænk, hvis mit logo bare var mit ansigt. Okay, det var rimelig mange hurtige idéer. Jeg prøver sådan at tegne lidt tegneseriestil. Jeg prøver lige at samle det til én tegning i én stilart. Det snyder! Hvad? Jeg har bare fundet nogle billeder på Google, Mark, som jeg lige kigger efter. Det er ikke altid, jeg kan huske, hvordan en laks ser ud. Mark, det handler ikke om dig, vel? Mark, det er min YouTube-kanal! Helt ærligt! Tada! Sådan her ser min skitse ud. Nu tænker jeg lige, at den skal rentegnes på iPad'en. Så skal der farver på, så skal den printes ud, og så kan man trykke den på en t-shirt. Og, ej, ved I hvad? Jeg har snydt lidt! Jeg har allerede gjort det! Sådan her kommer den til at se ud! Og så har jeg en mega fed hemmelighed til jer. Jeg har nemlig lavet en hjemmeside, hvor man kan købe lakserytter. Der er en t-shirt. Lakseshoppen kalder jeg den. Her kan I købe nogle farverige t-shirts med mit nye lakserytteren logo. Det her, det er så nyt, at t-shirtsene, de er ikke engang blevet printet endnu. Men du har mulighed for at bestille dem før alle andre, hvis du ser med lige nu i den her video. Du kan nemlig lave en pre-order, altså en forudbestilling. Nede i beskrivelsen, der er et link, hvor man kan klikke på det, og så kan du finde ud af det. Men hvis du er en af de første 50, så får du en helt særlig Legender fra Odysseia plakat med. En kæmpestor plakat, som jeg smider en stor, flot autograf på. Den får du gratis med i købet. Lige meget hvad for en t-shirt du køber, lige meget hvad for en størrelse eller farve. Jeg håber, I har lyst til at tjekke det ud, fordi jeg har glædet mig vildt meget til at vise jer de her t-shirts. Og lad os så komme videre med at se, hvordan det går med vores løg-t-shirts. For dem skal vi også have lavet færdigt. Mine kogte løgskaller, de er blevet siet, og så er saften blevet kold. Det her er de hvide løg, og det her er de røde løg. Og nu tager vi to t-shirts. De har fået sådan nogle dubbelutter på. Så er det bare meningen, at man putter dem ned i, ligesom med almindelig batik. Og så bliver det farvet og fedt. Ej, det farver godt. Og så tager vi den anden. Ej, prøv lige at se den her farve. Gud, hvor er det flot. Det er sådan nogle brune, naturlige farver. Og det skal have lov at trække. Lad os designe endnu en t-shirt. Den her næste DIY, det er ikke alle, der kan lave den. Fordi den kræver altså, at man har en tryllebog. Sådan en har jeg tilfældigvis skrevet. Så jeg kan jo lige vise jer, hvordan man gør. Så skal man bare lige sådan bladrer op. Gælder det den her side? Og så... Alle kan se, at man ej! En Legender fra Odysseia t-shirt! Er den ikke flot? Jeg tager den lige på. Nej, er den ikke fed? Den er mega... Er der også en til mig? Jeg kigger lige. Nej, det er der ikke, Mark. Der er kun en til mig. Men du kan selvfølgelig finde den på et linket nede i beskrivelsen og inde på Lakseshoppen, hvis du har lyst til at have en Legender fra Odysseia t-shirt. Lige nu findes kun den her eneste, som jeg magisk har tryllet frem for lige at teste kvaliteten, om den er rar at have på. Og jeg vil bare have lov at sige, at jeg har det som en drøm lige nu. Jeg tror, hvis det er blevet på tide til endnu en t-shirt DIY. Til den her DIY, der skal du bruge en t-shirt. Du skal bruge nogle tusser. Man skal tage en skål eller et glas med en elastik. Så har man ligesom spændt stoffet ud på sin t-shirt. Så tager man en tus, tegner noget, så putter man vand på. Og så skulle tusserne ligesom gerne flyde ud, og så ser det mega fedt ud. Siger internettet. Lad os se, om det virker. Nu er det så meningen, at man skal putte vand på, og så håber jeg eddermame, at det virker, ellers så har jeg ødelagt en t-shirt. Der er noget galt. Det trænger i hvert fald ikke ind, vandet. Man bliver så træt, når internettet lyver på en. Eller også er det fordi, man ikke skal bruge vand, men faktisk skal bruge sprit til ligesom at opløse sprittussen, som jo er vandfast. Tænk dig nu om, lakse. Så nu prøver vi lige igen med sprit, og ja, så kan det godt være, at jeg har ødelagt den her t-shirt for evigt. Og hvad så? Nogle gange, så skal man knække en småkage for at spise den. Jeg laver også fejl. Men altså, sådan er det. Nu prøver vi igen. Næste stop er at putte sprit på. Sprit er også et kemikalie. Det er også giftigt. Du skal ikke lege med det selv. Du skal bruge hjælp til det her, hvis du ikke er gammel nok. Det ser sygt fedt ud! Vi gør det igen! Booyah!
Jeg tror faktisk, det her er en sindssygt sjov måde at lave t-shirts på. Også med sine små søskende. Altså, fordi de kan ligesom tegne på trøjen med tus. Og så kan du som storesøster eller forældre, eller hvem du nu er, hælde spritten på. Og så sørge for at vaske trøjen bagefter. Lige meget hvor vildt og crazy man tegner, så bliver det altså bare fedt. Og farverne blander sig sammen. Jeg laver lige to mere, og så er den færdig. Det er da blevet meget godt, taget betragtning af, at jeg troede, det her det var snyd og humbug, før vi fandt ud af, at det var sprit, man skulle bruge. Så synes jeg virkelig, virkelig, den er blevet mega fed. Man skulle lige have lagt en avis ind imellem, tror jeg, fordi det smittede lidt af på bagsiden. Den her regnbue-t-shirt, den kommer lige ud på altanen og tørrer, og så skal vi finde ud af, hvordan det går med vores alternative batik-test-t-shirt-laboratorie. Prøv lige at se de her farver! Nu skal vi ud og skylle dem, og så skal vi have pillet alle elastikkerne af, og så skal vi se, hvordan det er blevet. Det er ligesom at åbne julegaver, men hvor julegaven er farvet af løg og en t-shirt, som du godt ved er en t-shirt. Men det er stadig spændende. Er I klar? Det her er de hvide løg. What? Nej, hvad er den fed? Jeg ved ikke, om det ser lige så flot ud på kamera, som det gør i virkeligheden. Men det her er den flotteste farve. Den er jo laksefarvet. Ej, den skal selvfølgelig lige tørre, og så skal den måske også lige vaskes en tur for at få det sidste overskydende farve ud. Der er nogle steder, hvor den er helt mørke orange, andre steder er den faktisk nærmest gul. Det ved jeg slet ikke, hvordan den er blevet. Her kommer den anden t-shirt. Ej, hvor er det fedt! Jamen, jeg er sådan helt op at køre over det. Den her er jo blevet brun, men når man kommer helt tæt på, så er der nogle af farverne, som er sådan den der mørke, bordeaux-røde, næsten lilla farve. Jeg vil ønske den her trøje, og den anden ikke var en ekstra small. Helt ærligt, hvorfor laver jeg har også t-shirts, der er for små til mig selv. Måske vil Sara have den her. Eller det kunne også være, der var en af jer, der skulle have de her t-shirts, jeg har lavet i dag. Hvad synes du? Skriv en kommentar, hvem du synes, der skal have den her t-shirt. Og forresten, hvis du ikke er subscribet, så subscribe lige til min kanal. Det vil gøre mig mega glad. Og så får du altid mine nye videoer, når jeg deler noget, og det er hver søndag. Så win, win, win. Okay, vi mangler en sidste ting at tjekke op på. Nemlig vores t-shirt, som er lavet med klor. Det lugter dejligt af svømmehal, som nogen har taget hele vejen med hjem ind på mit værelse. Det ligner ikke, der er sket noget. Vandet har overhovedet ikke skiftet farve. Jeg er bange for, at det her med klor altså ikke har virket. Nu vrider vi alle kloren ud af dem, og så tager vi de her elastikker af, og så ser vi, om der er sket noget. Det her var den blide blanding. Tada! Der skulle da ikke rigtig ske noget. Den lægger vi lige herover, og så vasker jeg den lige bagefter, så kan det være, den stadig kan bruges. Den her t-shirt har ligget i 5% blanding klor. Det er meget klor. Og der har den ligget i 2 timer, tror jeg faktisk. Åh, hvor det stinker! Yder! Jeg har bare virket det her, fordi ellers så har jeg lugtet til klor for ingen verdens nytte. Det har overhovedet ikke virket. Overhovedet ikke. Prøv at se. Der er kommet nogle bitte små sådan blegninger hister her. Man kan ikke engang se det på video. Det er heldigt, at jeg har lavet en reserve, var. Jeg har taget en helt ny t-shirt. Det er Kong Keens merchandise. Det virker! Yes! Måske er det simpelthen bare fordi, at det kræver en mørk t-shirt. Prøv lige at se den her. Det her, det er nok den mest unikke Kong Keen t-shirt, der findes. Den her stinker af klor, så den skal skylles rigtig mange gange, og så skal den nok også en tur i vaskemaskinen, før nogen kan have den på. Pyha! Man kunne altså godt lave batik med klor, men jeg ved altså ikke, om jeg kan anbefale det, fordi det stinker, det sviger lidt i næsen, og de virkede åbenbart ikke hele tiden. Så. Se alle de her fede t-shirts, du kan lave helt selv, men hvis du ikke gider at lave dine egne t-shirts, så skal du tjekke min nye webshop ud. Der er link nede i beskrivelsen, lakserytteren.dk. Der kan du se en hel masse fede t-shirts, som for eksempel den her Odysseia t-shirt, eller min helt særlige, farverige lakserytter logo t-shirt. Jeg glæder mig vildt meget til, at I skal se den. Husk at pre-order det starter i dag. Det vil sige, at du kan bestille t-shirtsene inde på hjemmesiden, for eksempel den her, før alle andre. Og hvis du er en af de første 50, så får du en stor, flot plakat med min autograf på. Det er selvfølgelig en Odysseia-plakat, den kan du godt glæde dig til. Og som en lille ekstra bonus, så har jeg altså tænkt mig at smide nogle af de her t-shirts, som vi har lavet i dag, helt tilfældigt i nogle af de pre-orders, der bliver lavet. Så måske er du heldig at få en ekstra fed præmie. Tak fordi du har set med. Klik på skærmen lige nu, hvis du gerne vil se en af mine andre videoer. Du kan klikke her for at se mig lave DIY bøllehatte, eller her for at se en helt tilfældig video. Du kan også klikke her, men jeg tror ikke, der sker noget, så klik på en af de andre. Vi ses! Hej!